tak for det her meget fantastiske initiativ. Det er ikke første gang, at jeg står her foran den russiske ambassade. Jeg stod her i 2006 i protest over Putin og Ruslands indblanding i det hviderussiske valg. Jeg stod her i 2008, da Rusland invaderede Georgien. Jeg stod her igen i 2008, da Putin valgte helt enhændigt at smide Medvedev ind som ny præsident uden et ordentligt og retfærdigt valg. Og nu står vi her igen. Der er rigtig mange ansigter, jeg også har set stå her før. Forhåbentlig kan man jo håbe, at det bliver sidste gang. Vi er her i dag med et meget klart og utvetydigt signal til Putin, til Rusland, men også til vores egne ledere. Vores egne ledere i regeringen, men også vores ledere i EU. Vi er trætte af og vil ikke finde os mere i Ruslands indblanding i dets nabostater. Vi er trætte af hykleriet blandt politikerne rundt omkring i Europa. Jeg tror, det har berørt alle i hele Europas befolkninger, i hvert fald her i Danmark, at se både ukrainernes kamp på Majdanpladsen for et mere demokratisk samfund, at se hvordan at Rusland fuldstændig på absurd og nærmest gammeldags facon annekterer Krim, og igen også at se den fuldstændig bestialske og absurde og kvalmende måde, at separatister i det østlige Ukraine skyder et passagerfly ned og efterfølgende behandler hele den situation med så stor foragt og så stor ligegyldighed, som man har gjort. Og ansvaret er primært et sted. Det er derinde. Det er Moskva. Det er Kreml. Men det er også hos vores egne ledere rundt omkring i Europa. Vi er her for at sende et signal til Rusland. Vi vil ikke finde os i mere udemokratisk opførsel fra jeres side. Vi vil ikke finde os i jeres naboskabspolitik. Men vi er også for at sende et signal til vores europæiske ledere. Vi vil heller ikke finde os i det tykke hykleri, som det er, der bliver bedrevet. Det kan ikke være rigtigt, at amerikanerne skal stå alene med at indføre sanktioner over for Rusland. Amerikanerne har kun 4% handel med Rusland, mens det er, at vi i Europa står for 50% af handlen. Det kan ikke være rigtigt, at vi bare står og ser på, fordi at Tyskland er afhængig af gassen fra Europa, fordi franskmændene sælger våben til russerne, og fordi at britterne har finanscentrum, hvor man handler med russerne. Stop hykleriet rundt omkring i de europæiske lande. Men vi er her også, fordi at det er et wake-up call til os selv og til vores danske politikere. Vi er nødt til at tage den her situation mere alvorligt. Vi er nødt til at sørge for, at den danske regering så går forrest i Europa om at kræve sanktioner og går forrest i fordømmelserne af Rusland. Og vi er nødt til at sørge for, en gang for alle, at Danmark ikke nogensinde kommer i en situation, hvor vi bliver afhængige af energi og gas fra Rusland. Tak.